Det var så fjerde uge. Tiden den går eddermame stærkt, når man har det sjovt. Min krop er begyndt at vende sig lidt mere til den hårde træning. Nu er det også gået 4 uger. Jeg kan godt mærke, at det stadigvæk er mega hårdt. Men det bliver bedre og bedre. Lige nu der står jeg op ved det gamle hus. Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan vise det her. Her træner vi op en gang imellem os. Det er åbenbart en forretningsmand, som har det. Men han er vist lige i fængsel lige nu. Så vi kan bruge pladsen heroppe til at træne på, så det er super fedt. Om onsdagen der har vi en undervisningsteam, der hedder conditioning. Og den er lidt speciel, fordi conditioning det er ikke så meget almindelig træning, det er mere sådan, ja, hvordan skal man lige oversætte det? Det er styrkning af ens knogler. Ja, man laver armbøjninger på fingerspidserne. Man slår hinanden på armene, og man sparker hinanden på benene. Man vender kroppen til at modtage smerte, så man ikke bliver overrasket, når det er, så man er i kamp og får et slag i hovedet for eksempel. En del af conditioning, den består også i, at man laver head conditioning, som Shifu kalder det. Det består i, at man har boksehandsker på, og så slår man hinanden altså i hovedet. Jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om det, men det forbereder selvfølgelig en på at få slag i hovedet i forbindelse med kinesisk kickboxing. Så på den måde, så er det jo egentlig godt nok. Jeg ved bare ikke lige, om det er så helbredsmæssigt godt. Men hvad fanden, vi har det sjovt. Så har jeg også i den her uge færdiggjort tai chi formen, som hedder 24 steps. Det er 24 forskellige steps af tai chi. Det er den tai chi form hedder yang tai chi, og det er super svært. Jeg har aldrig nogensinde oplevet noget, som er så svært at lære. Men det har også noget at sige, at Shifu gerne vil have, at vi gør det perfekt. Altså det skal gerne være 100%, så han kan godt finde på at rette på ens hånd. Hvis det er sådan, den i stedet for at være sådan her, så skal den være sådan her. Så det er små bagateller, han går op i, og det synes jeg bare er så pissefedt. Det er lige efter min smag, at det skal være perfektionistisk, og man laver for eksempel én step. Den laver man måske 20 gange om morgenen og 20 gange om eftermiddagen. Og så laver man step 2 20 gange om formiddagen og 20 gange om eftermiddagen. Indtil man ligesom kan dem godt nok i hans hoved. Og så sætter man dem sammen, og så bliver det til en form. Når det er sådan, jeg kan den bedre, så sætter jeg lige det hele sammen som en video. Tai chi video. Så kan man se hele formen. Udover det, så har vi sagt farvel til Sam fra Californien i den her uge. Han tog afsted i torsdags for at tage videre på tur. Han skulle på en tai chi skole i Sydkina,
hvor han skulle lære noget mere tai chi. Han har snakket om måske at komme tilbage i september, så det håber jeg selvfølgelig på. Vi er flere, der har plaget ham. Det er lidt sjovt at følge sig, så det kunne bare være fedt. Så kommer der 4 nye elever i næste uge. En af dem kommer i dag, og 2 af dem kommer i morgen. Så det bliver ret spændende at se, hvem de er. Så måske i næste weekend, der kommer lidt mere video af lidt gruppeform, eller vi er i hvert fald begyndt at komme noget længere med gruppeform. Den er mega svær, men også super spændende at lære. Jeg har fået at vide, at det er en af de ældste form inden for Shaolin Kung Fu. Nu vil jeg gå ind og have noget frokost, og så tror jeg vil træne lidt sammen med nogle af de andre. Så kan I have det godt.